en forskel ud fra 2 punkter. Og vi har 2 punkter, som vi kalder for x1 og y1. Og x2 over y2. Så for at finde a, så skal vi bruge en helt bestemt formel, som hedder logaritmen til y2 minus logaritmen til y1 over logaritmen til x2 minus logaritmen til x1. For at finde b-værdien, så kan vi bruge det, der hedder y1 over x1 opløftet i a, som vi har fået at vide fra det, vi regnede først. Det vi også kan gøre, det er, at vi kan sige y2 over x2. Det skal bare være, at de hører sammen. Så går vi videre til bevis af halveringskonstanten for den eksponentielle funktion. Og den vi hedder y lig med b gange a opløftet i x. Jeg vil bevise, at t2 lig med logaritmen til 2 over logaritmen til a passer. Vi kan starte med at tegne en graf herovre. Og så vil vi finde den første, lave et punkt, der hedder y1. Den vil vi ligge her. Så går vi hen ad x-aksen og går ned og finder et punkt her, som vi kalder for x1. Og så har vi det dobbelte af x2, eller x1, som så vil sidde heroppe. Og så går vi hen ad x-aksen igen, og går ned og finder et punkt, som vi så kalder for x2. Det vi ser her, det er egentlig fordoblelseskonstanten, fordi at du vil vide, hvor langt du skal gå hen ad x-aksen, for du får det dobbelte af det første y-punkt. Og det kan vi kalde for T2. Så vil jeg skrive ligning for den første. Den vil så hedde 2y2 lig med b gange a i x2. For den anden, den vil det hedde y1 lig med b gange a opløftet i x1. Så kan vi dividere dem med hinanden, det vil sige, at den her gået med den her, y1 gået med y1, og b gået med b. Tilbage, der har vi 2 lig med ax opløftet 2 minus ax opløftet i x1. Her kender vi en potensregneregel, som gør, at vi kan trække potenserne fra hinanden. Så det gør vi. Den hedder 2 lig med a opløftet i x 2 minus x1. Og der kan vi huske, at der var det her det samme. Så i stedet for x2 minus x1, så kan vi bare skrive til 2. Så den hedder 2 lig med a opløftet i til 2. Så skal vi isolere til 2, og det gør vi ved at tage logaritmen på begge sider. Så den hedder log til 2 lig med log til a over t2. Så kender vi en logaritmeregneregel, som gør, at vi kan sætte til 2 potensen ved siden af logaritmen. Så den hedder log 2 lig med t 2 log til a. Så dividerer vi med log til a for det helt isoleret. Så vi dividerer med log til a. Og det skal vi selvfølgelig også gøre på den anden side. Så tilbage ser vi, at det her går ud med det her. Og så har vi tilbage til 2 i log 2 over logaritmen til a. Og det var det, som vi skulle bevise.